Sund mad til børn og unge i Guldborgsund Kommune er et såkaldt living lab eller et case studie i EU Horizon projekt Feast. Guldborgsund Kommune er gået med i det her partnerskab sammen med fælleskøkkenet i Sakskobing, som i forvejen har en stor viden på området og leverer mad til ældre og udsatte borgere i både Lolland og Guldborgsund Kommuner og også til udvalgte hospitaler i Region Sjælland. Vores indsats i projektet ligger sådan set i direkte forlængelse af de senere års fokus på at styrke landbrugs- og fødevaresektoren i vores område. Dels for at styrke sådan forretningsudvikling og bosætning og turisme, meget i regi af fødevarenetværket Lolland-Falster, men også helt bestemt med et stærkt fokus på at understøtte viden om og overgang til sundere og grønnere og mere bæredygtige måltider for borgerne i vores område. Guldborgsund Kommune ligger på øen Falster og den østligste del af øen Lolland. Og vi har ca. 60.000 indbyggere, og vi er også den sydligste kommune i Danmark. Landbruget er sådan set domineret af store bedrifter. Det er et landbrugsområde, og de største afgrøder det er byg og roer og hvede. Men der er også en betydelig frugtavl, og i de senere år ærteproduktion har vi også. Og i de senere år er der en stigende fokus på højkvalitets nicheprodukter, kan man sige. Desværre ligger kommunen også ret højt på en række kritiske sundhedsindikatorer, f.eks. overvægt og rygning og livsstilssygdomme, også sammenlignet med det øvrige Region Sjælland, og desværre stiger tallene lidt. Det er sådan, at byrådet vil rigtig gerne bryde med det her mønster sætte stærkt ind i forhold til at styrke sundhed hos børn og unge og udsatte borgere og generelt for kommunens borgere. På den baggrund er Guldborgsund Kommune er gået med i FIST-projektet, som omhandler grønnere, sundere og bedre fødevaresystemer. Sammen med fælleskøkkenet i Sakskobing vil vi undersøge mulighederne for at tilbyde børn og unge en bedre skolemad, måske også i daginstitutioner, måske i fritidsområdet også. Det er noget, der vil både gavne trivsel, sundhed og bedre madforståelse hos børn og unge fra vores område, og samtidig direkte gavne fødevareaktører og bæredygtig omstilling på Lolland-Falster.